er sådan, det er sådan en slags challenge. Så siger han for eksempel, at jeg skal lave Renati på kost. Det hopper jeg og hopper jeg. Så siger han for eksempel det, og hvis jeg fejler, så skal jeg have en challenge, jeg skal gøre. Og så efter så ham. Så nu starter vi bare. Hvad skal jeg lave? Okay, du skal lave taleweb. Okay, så skal du filme noget kamera, så I kan se det. Fedt, hvad skal jeg lave? Du skal tage... du skal gå hen til fjernsynet, og så skal du slå det hul ind i fjernsynet. Ej, det skal du ikke, Nej. Okay. Godt. Så langt. Jeg giver dig en lidt nem en. Du skal lave Renati på den. Det er en halv omgang. Hop en halv omgang med kosten. Ja. Okay. 1-0 til ham. Så er det mig. Hvad skal jeg lave? Du kan sige Renati. Du skal lave taleweb, hvis du kan. Taleweb, det har jeg gjort. Nej, jeg mener, jeg ved det ikke. Ja, sådan er det ikke. Du skal lave taleweb. Kig også, hvordan det er jo. Man drejer det bare rundt. Den dernede hopper og snurrer rundt. Kom igen. Du skal sådan set tage en fidget spinner. Altså sådan en her. Dreje den rundt. Og så kører sådan op på din kant. Så det vil de sådan set gerne se. Okay. Så er det mig. Og så er det mig. Jeg skal lave taleweb igen, som du sagde. Hvad skal jeg lave? Skal jeg bøje ned? Få en kapsel, hvis du kan. Få en kapsel? Med min hånd, eller? Ja, okay. Ja. Så vil jeg lige have. Ej, men jeg må begge det, må jeg ikke? Ja, du må godt bruge begge. Jeg kan godt se, at den er helt lige. Jeg har ikke bøjet den endnu. Jeg kan have gjort det før. Den kan jeg ikke. Nej, jeg har en måde. Sådan der er den. Helvede. Sådan der. Jeg har bøjet den. Bum. Kom. Tak fordi I så med på den her video. I må meget gerne smide et like og abonnere.